En anden ting er vores vinglas. Så ser man jo den her pakke, og tænker man, et vinglas, det kan da ikke passe. Jo, den leverer sig sådan en smart transportkasse her, hvor man lige klipser den op her. Så ligger vinglasset herinde i. Lige skiller det ad her. Sætter det sammen, og ser en rigtig kraftig magnet her, som gør, at glasset holder sammen. Og ellers så har du et rigtig fint vinglas her. Igen, lille detalje, at vi har en del af vores Isabella koger i bunden. Glasset her er også lavet i 100% polycarbonat, så holdbarheden på den er helt i top. Og igen, når den skal pakkes sammen, og du skal opbevare den i skabene, eller i tasken, eller hvor man nu har behov for, jamen skiller du den lige så stille og roligt ad. Foden ned i glasset, og så har du kassen her. Klapper sammen, lukker.